Det gør jeg. Prøv at se, det er Dejan, der også er med. Der er om vikingbusser. Det er ham for blå mænd. Så en vikingbus Ja, og jeg helt har så frokost. glædet mig helt vildt, og det har ikke snakket med om den vikingbus. Hvad er bedst, Mette Frederiksen eller vikingebus? Jeg synes, de griner. Jeg synes, det er begge dele. Du har for eksempel, hvis du bliver i dårlig humør, Ja, så er der så har du et forslag til, hvad man kan gøre. Er det rigtigt? det er at komme ud og køre i bus. Det er fordi, det er spændende, og det er sejt, og det er en oplevelse. Og hvad sker der så med ens humør? Hvis Så bliver man bedre humør, og så slapper jeg fuldstændig helt af, når jeg er ude og køre i sådan en stor fed bus. Busserne er nye, og nye, og moderne, og vi har nogle dejlige, gode, stabile chauffører, der kører vores bus. bliver du Det er aldrig rigtigt. træt af det? Det er nej. Det er nej. Det er det. Kim, hvorfor bruger du sikkerhedssel, skal du så bare sige. Nå, men Kim, hvorfor bruger du sikkerhedssele? Det er loven og sikkerheden, der siger det. Den er meget vigtig at bruge i en turistbus, og det gælder for alle. Hvis jeg kan se en på, så kan det ende galt. Hvis han bremser, så ryger jeg ud gennem frontruden med knap på. Ja. Jeg begyndte at være så vild med busser siden jeg var 6 år dengang. Især om vinteren, når det var kolde, så kan man sidde og tegne ruder. Så er det jo koldt. Det gjorde vi jo dengang. Der var jo de der 12 graders kulde, men bussen kørte godt, når det var kuldegrader, der kunne de godt starte. Du skal ikke gøre sådan her. Så sad din tunge fast ved døren. Har du prøvet det? Det har jeg prøvet en gang. Jeg kan huske, at jeg skulle ind i bussen en gang, og jeg kunne ikke få tungen ud. Jeg var sådan lidt drillesyg den gang med børn der, ikke? Jeg kom til at gøre sådan med tungen sådan her med. Så sad min tunge bare fast. Og det var slet ikke noget. Sødt sagt, Zoomer. herligt. Du er også lige så sød at være passager. Nu kommer det fedeste. Du er sød, Zoomer. Og jeg mener det. Og du er sjov og det hele, man skal bare lære dig. Lige lære dig at kende først. Eskil, eller Simon, du er så sød og dejlig at snakke med, når man lærer dig at kende. Så måtte jeg lige vente lidt, og så hente noget kogende vand på, så kunne jeg godt få tungen ud igen. Så hjalp det fri. Det var jo koldt, vejret var jo anderledes dengang, især kuldegraderne. Jeg har været en 6 år, jeg gjorde mange dumme ting dengang. Det gjorde jeg. Det gjorde. Øj, og der er en elbus, og dem har vi ikke i Esbjerg. Nej, en elbus. Er det, du sidder og tager billeder? Det er fordi, Det jeg er- tager billeder af alle de Det der er busser, sin der tur kommer bliver så meget bedre med ham der. Og så tager 5C der. Og den er 18 meter Kommer lang. an på, hvor lang tid man så Jeg kan skal ikke køre med undgå dem, tror jeg. Og jeg kan ikke tage billeder af busser. Hvem bruger du billederne Det til? lægger jeg bare ind på min telefon eller ind på min printer. Så kigger jeg ind, når jeg På min printer. Nøj, mand. Jeg er bare så glad. Det er simpelthen så godt, så godt. Nøj, mand. Nej, Jeg men tror, at statsministeren ankommer i en ministerbil. Det kunne være spændende at være muligheden for at komme ud og køre i sådan en. Nå ja. Hvad er forventningerne til den der ministerbil? Hvordan har du det med det lige nu? Det er spænding, og jeg krydser fingre, om jeg kommer ud og se den ministerbil. Men det er ikke sikkert, jeg må. Mo. Og så kan få lov til at blive chauffør for en dag. Det kan være sjovt, hvis jeg starter bussen og slukker igen. Så tror folk bare, det er mig, der kører bussen. Kunne det ikke være en fed ting, hvis Ole han gav mig lov til det? Det kunne være sjovt og fedt. Så prøv du lige at komme spørge. til virkelighed. Så prøv at spørge Ole. Ole, jeg har et spørgsmål. Du står ved siden af og filmer, tager billeder af mig. Er det så okay, jeg starter bussen som en dag redder? Kære lytter og seere, nu får jeg lov til at starte bussen, og jeg er en heldig glad mand. Og nu kommer min drøm til at blive virkelighed, som jeg aldrig har prøvet før. Det er dejligt for mig. Vil I se, kære folken? Jeg sætter mig ned. Jeg er den nye chauffør, jeg hedder Kim. Sådan. Kære folkens, er I klar? Den glade Kim, jeg er den chauffør, jeg er Ole nummer 2. Jeg er Ole nummer 2. Vi alle sammen have en god dag. Kim vil blive en buschauffør på en dag. Og nu starter jeg bussen. Så. Jubi! Ole, tusind tak for den fedeste oplevelse nogensinde i mit liv. Jeg er ved at få tårer i øjnene. Bare så glad for det. Og det er dejligt for mig. Jeg er bare så glad at sige tak til Ole, som har været chaufføren. Det er dejligt. Ja, og jeg slukker lige bussen. Den føles folk for at få et bøde. Født barn, den får han for at tænde bus. Hej, jeg er glad. Hej, Sanne. Hej, Sanne. Hej. Velkommen ombord i bussen. Vi kommer til lufthavn. I skal nå et fly, og I er på vej til Frankfurt Airport. Og flyet venter ikke. Ej, vi kommer komme til virkelighed. Det er så dejligt. Ja. Jamen, jeg er simpelthen dybt berørt, og jeg har tårer i øjnene, fordi jeg får lov til at prøve at starte en bus, og jeg er ved at græde, fordi
Sådan har jeg aldrig nogensinde prøvet at få lov til. Det er jo tak Ole, fordi jeg får lov til at starte bussen. Andre får ikke lov til det, men det er kun mig, fordi jeg ved... Det er kun mig. Ja, og tak Ole, fordi jeg fik lov til at gøre det. Jeg er bare sådan, ja, det er godt. Tak skal du have. Og så tager jeg lige et billede derovre fra. Ole the man. Altså, hvad så, hvis du får lov at prøve ministerbilen? Er det ikke lige så fedt som en bus? Jo, jeg synes bussen det er bedre. Hvad er det fucking godt? Både Musa og så med Frederiksen. Hende må vi ikke glemme. Men jeg tror ikke, at Frederiksen nu er så vild med busser. Ja. Det er fucking godt. Ham, der ryger pive. Er han god, ham der ryger pige? Ja, han er bare så sjov, men han kan godt bande og svogle lidt i trafikken, og noget går i stå. Så griner jeg synes bare, det er sjovt. Og så er der dørklokkefis i bussen, når man trykker, så skal folk ikke alligevel. Når de trykker på knappen, så skal de ikke alligevel. Så siger han, hvem har trykket? Og det var en gang, så sagde jeg, er det nogen af jer, der sidder og trykker? Det er ikke mig. Der er en, der er pille ved knappen. For helvede, siger han. Han bander, når han kører. Og så får jeg ro i hovedet af grin som mig. Har I ikke set... Fuck, det er hyggeligt. Jeg gad virkelig godt prøve at opnå den mængde glæde i et tidspunkt i mit liv. Har I set Jeff? Ja, fantastisk. Det her, ikke? Det er basically mig, der efter jeg flyttede hjemmefra. Jeg skal ind for. Nå, ham der, jeg har også lige set ham der. Og min mor var Jeg meget elsker Jeff. bekymret, fordi jeg skal Kan du gøre den store skærm? Jeg skal passe på, at jeg køber for meget. Men ham vil gerne være DJ. Her bor jeg, og her er ingen forældre bestemmer. Der bestemmer. Jeg har styr på det. Jeg har styr på Hvis man det. har et ganske almindeligt liv uden nogen diagnoser, så er det jo sådan et liv, jeg gerne vil have, Jeff Og også ikke har. lyset slukker, Det mand. liv, det har han ikke, hvis ikke jeg hjælper ham. Hvad skal du have, Jeff? Ja, det er Det godt er at vide. ikke godt at vide. Ej, skal jeg pisse? Jeg har yoghurt og mælk. Jeg skal ind for. I og med, at han jo er myndig og har sit eget dankort selvfølgelig, så bestemmer han jo, altså i virkeligheden kan han jo bestemme fuldstændig selv, hvad han gerne vil. Nogle gange kommer jeg til at købe forkert. Jeg kan hellere gå ud herfra. Kommer til. Det er ikke her. Det er mig, der er ude at handle. Nu er jeg 10 pakker fragtepølser. Der var i min hoved. 10 pakker. Jeg kan godt smage det pølse her. Jeg kan lide det. What the fuck? Lækkert. Lækkert. Det smager meget godt, men det er ikke Til hverdag. Jeg synes, må I få min mor. Hun lader den tosset på mig. Det første besøg, vi havde hos hjertelægen, der sagde han, Jeff bliver ikke mere end 10 år gammel. Hvis ikke der er nogen, der holder øje med hans Fucking dæmon for at grine af det der. i yderste konsekvens, så ender det jo med, at han dør, fordi han er overvægtig. Ja. Jeg tænker meget på mig. Ja, Men det men det gør jeg ikke selv. Nå, det er cool. Det er bare, der skal have mere herinde. Jeg kan ikke huske det. Der står bare med pølserne. Det er lidt svært for mig. Det er det eneste, han siger, kan fokusere på. Du kan godt se pølser. Lige ned i kurven. Min mor hun skal bestemme det hele. Hej. Ja, det skal hun ikke. Bare gå, Kim. Køb de pølser. Jeg er voksen. Og jeg må selv bestemme selv, at jeg har lyst til at købe. Vi må efter mig nogle gange. Følelsen af at være 13 år for sit dankort. Ups, undskyld mor. Nå, hvad var der egentlig i det skab, jeg ikke måtte se? Hvad er det, jeg ikke skal se? Oh my god. Cocktailpølser. Det er en løgn. Jeg spiller ud nu. Ja. Ja. Så gør det. Ja. Det er ikke sjovt. Min mor, hun tænker meget på mig. Det gør jeg ikke. Er det ikke lækkert? Nu Hyggelig så ham også, der. han smed dem ud. Han havde allerede købt dem, mand. Ja, bare lad ham frode, mand. Ja. Jamen, sådan nogle videoer er fantastiske. Det er sikkert at se. Kim, han er så hyggelig. Jamen, der var lavet en Han hel, hvad hedder det, tv-serie om Jeff og hans venner der. Jeg kender hende den ene, der er med. What? Det er noget, der hedder Ups, vi er voksne. Det er en TV2-serie, der kommer en sæson 2 lige om lidt. Det er fucking godt. Bruh. Vanvittigt. De er fantastiske. Nej, men de er så